Ansgars Kirke, hvor min far arbejdede. Og lige herovre på den anden side, der ligger mit barndomskvarter. Kærtesminde. Derinde der lå Hotel Ansgar. Lige hernede. Nummer 47. Det var her jeg boede. Skovs. Emmy og Richard. Det er gamle købmandsfar. Bager Engstrøm. Med de vilde drenge på kanaler der. Dem kaldte jeg for papegøjerne, fordi de var altid så farvestrålende. Vi var hunderæde for dem. Deroppe til højre hed jeg værelse. Der var ikke noget skur dengang. Far der parkerede bilen inde her. Sjovt, at der kan være plads til en bil. Trappen det er den samme. Den fik de, da de byggede, da de havde sølvbryllup. Og Skovs. Jeg kan huske, at mine forældre havde sølvbryllup. Så lagde Skovs, de lagde ude på vejen foran her, der lagde de koste. Fordi de ikke ville have, at man parkerede foran deres hus, vores gæster. Rækværket, som ikke er det samme, det blev først etableret dengang, at mine forældre kom, og de så, at de havde en lille dreng med. Så måtte de heller lige markere, at deres grund gik der. Nogle sjove folk. På den ene side så var de meget strikse, men på den anden side så var de søde og gav julegaver, og jeg hyggede mig med dem. Der boede Leon inde. Han gik i skole sammen med. Et af de her huse her, der boede jeg kan ikke huske, hvad han hed. Men han var kordegn og havde tyrolerhat på. Så gik han her og dernede med tyrolerhat, og så Skovs. Hver eneste gang de så ham, så sang de, jeg skulle ønske mig en tyrolerhat, for folk vil gerne have noget at grine af. Og det synes jeg var så evigt morsomt. I det bindingsværkshus i det røde, der boede Jesper. Så kunne man cykle nedad her mellem husene med en afsindig fart. Godt der ikke var nogen, der trådte ud foran. Det er aldrig sket, men det var sjovt. Jeg kalder mig selv for Ansgars Sheriff. Jeg ved ikke lige hvorfor. Men det gør jeg. Og jeg mener, det var derinde, at... hvad hedder hun nu? Det kan jeg ikke huske. Måske bor hun der nu Bæk. Jeg synes, det var det, hun hed. Men nu kan jeg ikke huske, hvad hun hed til fornavn. Inde i det gule hus boede Jannik, tror jeg. Ja, det var Jannik, han hed. Han boede der sammen med sin mor, så han var der hver 14. dag. Hans mor røg cigaretter og havde altid sådan nogle smalle øjne, hun sugede ind af. Og herovre der boede Galle. Der til huset til venstre. Galle boede sammen med sin søster. Og havde sådan en synes han selv, viceværtsfunktion over for det her. Det var en gammel lagerbygning, som blev brugt af
Axel Nielsen, sådan et kontorfirma. Der var et kæmpe hæk omkring. Det var det bedste sted at lege. Og så var der op til vinduet, der var der en brandtrappe, som var råden. Eller det er sådan noget, ikke råden, men rusten. Så den satte nærmest ikke fast. Det var sådan en manddomsprøve, modighedsprøve, hvis man turde gå det op. Det gjorde jeg en enkelt gang. Det hele det rystede. Jeg var bange for at dø. Men det gjorde jeg altså ikke. Så var det et stort træ, der man kunne klatre i. Og så er vi tilbage igen. Derovre til venstre, der boede hvad hed de? Søren, Lars og Søren. Blok Hansen. Gode venner. Frank Madsen. Her har vi det gamle købmand. Da jeg var barn, der var der nogle store glasfacader. Det var det, han havde købmandsbutik. Men han var gået på pension. Men han havde stadigvæk kasseapparatet derinde. Det var så sjovt at komme ind og besøge ham. Nu er vi på vej tilbage på hotellet. Og hen til højre. Det var motellets ejendom, som de lejede ud. Og især kunne jeg godt lide, når papegøjemanden var der. Der var en mand, han havde 2 papegøjer. 2 kæmpe store papegøjer. Og han var ugift. Og jeg synes det var sjovt, for at han havde en dobbeltseng. Og så spurgte jeg, hvorfor har du det, når du ikke er gift? Sagde han, så kunne han ligge til den ene side og anden side. Så behøver han ikke at redde seng så tit. Det kunne jeg faktisk godt se en pointe i. Ansgaranlægget, eller som vi drenge kaldte det, parken. Det synes min far og mor ikke om, for det var parken. Det var noget, der var over i København. Over i parken, ikke? Men det var her, der legede vi bare.